Stemmerne var som en sang, man får på hjernen. Man kan ikke styre, hvornår den eller de kommer, og den eller de plager en på en måde, som ens egne tanker ikke gør. Det er en væsentlig forskel på stemmer og tanker. Man tænker bevidst sine tanker. Stemmer opstår uden varsel. Det er som at have en virkelig irriterende ven, der afbryder konstant og ikke vil holde kæft. Ven. More like frenemy. Stemmerne taler både til mig og om mig. Der findes mandestemmer, kvindestemmer, stemmer jeg ikke kender, stemmer jeg kender, hvor freaky er det lige, og der findes 100 af dem. Alt sammen inde i mit hoved. De lyder nemlig ikke, som om de kommer udefra, som man måske kunne tro. De lyder mere som tanker end en person, der taler til mig. Giver det mening? Tænk høretelefoner i stedet for højttaler. Jeg ved godt, at lyden også kommer udefra, når man har høretelefoner i, men det er for at illustrere, at stemmerne ikke opleves som værende adskilt fra mig. Der er afstand til højttaleren, mens høretelefonerne fylder hovedet, og sådan er det med stemmerne. I øvrigt snakker de både på dansk og engelsk. Der er sikkert ikke mange, der kan prale af at være tosproget i psykisk sygdom, men derfor skal det ikke på CV'et. Jeg læste op fra kapitlet Ubudne gæster på loftet, og det er ikke mus, fra min bog Georgias stemmer.